Hej YouTube, det her det bliver en dansk video med Malte. Vi skal slå Ørum. Nej, vent. Godt. Vi slår Emil Ørum på 11'eren. Let's go. Jeg kommer ikke til at snakke så meget i den her video, fordi jeg er sammen med min ven Malte, eller vi er ikke sammen, han er i kortet. Let's go. Men der er ikke nogen grønne timer, bro. Sådan der, det ser det ikke. Det bliver cut ud. Whatever, Welcome to the video, guys. Ingen editing den her video. Kun slå Emil Ørum. Vi skal sgu lige have hans ghost på. Welcome to the video, guys. What up? Sorry, this is a Danish video. If you hate, if you don't, whatever. What the hell? Leaked? Det er en høj kvalitets video, det her. En absolut stinker. 33 sekunder inden, og vi har ikke spillet spillet endnu. Jeg forstår bare ikke det her map her. Det er lidt problemet. Men jeg tror heller ikke Emil Ørum, han forstår det. Millerum. Hvis jeg udtaler det Emil Ørum, så er de ikke klar over, at det er navnet på hele hans navn. Så tror jeg, det er hans gamertag. Ja. Disgusting. Det er meningen, du skal hoppe hen over den der. Den her line, der aner det ikke. Ja, den skal man ind i tidligt måske. Ja, det tror jeg. Jeg tror faktisk ikke, man skal gå mega outside der. Det er ikke godt det der. Men jeg tror ikke hans tid er specielt god, så måske det går an. Jeg tror den her rekord er vitterligt fra matchmaking med dig. Sikkert. Lille release. Min mad er færdig om 5 minutter. Jeg håber vi kan afslutte videoen inden da. Ja. Lige få en pumpe en YouTube-video op til at lige tjene nogle penge. Så kan Ja, lige køre big money. Hvad for noget? Ja, store penge. Det er passive indkomst, dude. Man smider den bare derud. Ja. Man laver den på 7 minutter, så genererer den bare penge til mig. 5 øre per video. Eller den genererer, hvad kalder man det? Visibility, hvad kalder man det? Hvad hedder sådan noget? Exposure. Ja. Den genererer passive exposure, hvilket exposure er mere værd end penge. Det er paid in exposure. I 2025. Ja, altså politikere, de køber exposure. Altså, ja. Ja, reklamer køber exposure. Altså, det er mere værd end penge i 2025. Yep. Så hvis jeg bare får, lad os sige, der er 10 personer, der ser min video, de behøver ikke engang klikke på den, de ser den, så ser de navnet Choming, så forbinder de det med. Hvad forbinder de det med? Nok ikke det helt store. Nej. Hvis de ser det nok gange, så tænker jeg, når det er en veletableret YouTuber, som jeg godt kan klikke på, right? Ja. True and real. Until det er en dansk video. Sandt og ægte. Sandt. Hvad? Det er et talspil. Ja. Talspil. Det er godt nok også et bilspil, men jeg kan ikke køre lige nu. Nej, det ligner lidt et køre ind i et vægspil. Måske skal der være et twist på den her video. Trackmania Fall 11. Men hver gang jeg drejer, går videoen 10% hurtigere. Hver gang jeg drejer, falder kvaliteten. Hver gang jeg bremser. Hver gang jeg slipper speederen.
Hver gang jeg rammer slow-mo'en er den permanent. GG. Hver gang jeg skipper slow-mo'en, går videoen hurtigere. Ja. Okay, er det en... Slår vi ham her? Emilorum. Emilorum. Åh. Emilorum. Det bliver en absolut Garbanzo-video, men det er okay. Ja, den bliver nok dårligt shit. Men det er fint nok, det vil være en special edition, dansk only. Dansk torsdag. Det er jo en bonusvideo, det her. Altså, den kommer ud på... Altså, ikke en mandag. Titlen bonusvideo til mine danske fans. Folk kan ikke brokse over ekstra content. Ja, det kan de ikke. Jeg håber ikke, der er nogen, der unsubscriber. Jeg kører ikke hurtigt nok. Jeg er ikke foran på det eneste tidspunkt. Why? Det ser lidt rough ud. Men pace? Speed? Jeg tror, jeg mistede et eller andet. Hvad er sådan noget? Kan man godt opleve en video, hvor der ikke sker noget som helst i den? Hvad hvis jeg ikke slår hans tid af det her nu? Kan jeg godt opleve det? Ikke rigtigt, vel? Nej. Men så er det godt, at jeg slår den her. Puh. Ja. Airtime World Record. Undskyld, dansk video, lufttids verdensrekord. Træk spor mani, men hver gang jeg er i luften, editer jeg det ud. True. Det er en banger. Jeg tror, det bliver en ret forfærdelig video at edit, for der er mange små airtimes. Det var en god start der. Nej! Der er mange YouTubere, det virker deprimerende, det ikke? Der får AI til at lave scripts til dem, og så pumper de bare video ud, ikke? Hvor de læser op fra AI-scripts. Man kan ikke scripte det her. Nej, det er 100% organisk content. Man kan ikke scripte det her niveau af gameplay. Jeg ved at blive bedre. Ja. Han bliver bedre, men jeg mistede et eller andet der. Ja, det der bliver det ud alligevel, så... De ser ikke min airtime. Nej. Der kommer bare sådan en cut, så er du en tiendedel bagud. Trackmania med min ris er færdig ved at væk. Pause timeren. Okay, stopper optagelsen. Jeg er tilbage og har spist, Las. Jeg går fuld fokus. Afspil musikken. Lav airtime. Få fat i jorden hurtigt. Et tab release. Ej, fanden. Tab release. Ingen fart.
Hvad sker der på min bil? Nej, bullshit. Jeg forstår det ikke, skal man købe det? Lortesnummer. Hiv. Det er løgn. Lortesving. PB. Det. Det er sindssygt, det er sindssygt, det er klasse, det er klasse. Wow, en tid. Tak for at se med i den video, vi ses næste gang.